I dag er vi ude at måle kvælstofoptaget i vores stigende N-respons-forsøg, som vi har sammen med SEGES, og som er en del af projektet Future Cropping. Konceptet går lidt ud på, at vi ugentligt måler kvælstofoptaget i vinterhveden, og det afrapporterer vi i Landbrugsavisen som en del af JRN-barometeret. Vi måler med vores håndholdte N-sensor, som er det her apparat, jeg står med. Den er en tro kopi af vores traktormonterede sensor, blot monteret op som en håndholdt version. Den har en sensor, der korrigerer for lysindstrålingen, og samtidig med det måler vi med den anden sensor, som vi har her, refleksionen fra hveden. Og i kombination med måling af refleksion og biomassen, kan vi så estimere kvælstofoptaget. Konceptet med JRN-barometer er dels at kunne forudsige kvælstofoptimum, samt om der er behov for at gøde op til det N-optimum, man forventer. Det gør vi ud fra nogle stigende N-forsøg, hvor vi har en 0-parcel, og så har vi tildelinger af kvælstof op til 300 kilo N. 0-parcellen illustrerer markens mineralisering i vækstsæsonen, mens de parceller, der har fået fuld kvælstof, illustrerer N-optimum eller potentiale udbyttet. Og ud fra det kan vi ligesom sige, om der er behov for mere kvælstof, og hvornår er der behov for mere kvælstof. Strategien er så, at man, når man gødsker hveden, så gøder man tredelt. Det vil sige, at man starter med en grundgødsning på f.eks. 80 kilo N, og så anden tildeling kører så omkring 1. maj. Og når man så det er givet af første og anden tildeling, så har man tilført ca. 80% af det forventede total kvælstof, som man gerne vil have ud. N-barometeret kan så løbende i sæsonen, ud fra de kurver, vi kan måle, når vi har målt kvælstofoptaget, give et bud på, om der er behov for at gøde helt op, og hvor meget skal man gøde helt op, hvor stort er N-optimum i den pågældende mark.